Hvad siger du? Oh, hvis bare det var sådan. Sådan. Så ja, jamen, jeg vil snakke lidt om, hvordan man kan blive en bedre programmør. Og det kan man godt være brug for at blive hele tiden. Jeg har hjulpet lidt min niece med at lære at programmere, og skulle jeg selv øve mig lidt i forskellige ting og sager. Og så tænker jeg lidt med, hvordan bliver man generelt bedre til noget som helst. Og bagefter, hvordan man bliver sådan mere til hensyn til programmering. Og der har jeg nogle gode forslag i hvert fald, hvad man kunne gøre, som jeg har været i gang med her på det sidste. Så det første, der kommer her på et andet tidspunkt her, det er min liste over metoden til at blive bedre til noget som helst. Det er at få, gør lidt større her, det er, når man laver noget, så er det meget vigtigt, at man får feedback. Og jeg vil komme med en løsning på alle de her fem punkter lige om lidt, hvor man kan gøre det med hensyn til programmering. Så få feedback på det, man laver altid. Ellers så kan man, for eksempel, jeg har spillet skak i mange år, og ikke i mange år fået feedback på, hvad jeg gjorde forkert, så jeg aldrig blev overhovedet bedre til det, før jeg begyndte at bruge en computer til at analysere, hvad der var, jeg lavede fejl. Så generelt få feedback. Så knofedt, for at blive bedre til at programmere, skal man programmere. For at blive bedre til noget som helst, skal man rent faktisk gøre det hver dag. Kom i gang med det. Så er det også vigtigt, at det er udfordrende, det man laver, så bliver man også bedre til det. Så man skal finde noget, der sådan presser en lidt en gang imellem, til at blive bedre. Og så er det altså også nødvendigt, at det man laver også er interessant inden for det område, man nu har tænkt sig. Så hvis man skal programmere, skal man selvfølgelig også finde noget, man synes selv er interessant at programmere. Og det er en lidt sværere. Man skal også på en eller anden måde finde det rigtige værktøj, der passer til den opgave, man er i gang med. Og det i det her tilfælde med programmering, der må man så prøve nogle forskellige programmeringsspor og finde det, der passer til opgaver, men også det, man bedst sådan kan lide. Og det har jeg nogle forskellige løsninger på. For forskellige hjemmesider, der løser ind på dem, der alle sammen er gratis og nemme. Det er faktisk sådan en lidt prioriteret rækkefølge, hvor det, jeg bedst kan lide, kommer sidst, men de har hver deres interessante ting ved dem, og de kan alle sammen bruges på forskellige måder. Og de her fire kender jeg ganske godt. Så der er mange sådan nogle steder, hvor man kan få nogle programmeringsopgaver, man skal løse, men de her fire, specielt den sidste, synes jeg er rigtig god. Jeg vil prøve at demonstrere lidt, hvordan vi har brugt den. Nu på den anden maskine havde jeg selvfølgelig lige en browser fremme, hvor alle fire var åbne og jeg havde logget ind. Det har jeg selvfølgelig ikke her, men det kan vi da hurtigt lige klare. Projekt Euler er den, der er sådan mindst egnet. Den opfylder ikke de fem krav, vi havde førhen. Alle sammen i hvert fald. Den opfylder nogle af dem. Et eller andet. Ja. Den er meget fokuseret på matematik, så den der med, et af punkterne var, at det skulle være interessant. Jamen, hvis man ser så meget for matematik, så er opgaven her interessant, ellers er de ikke. Feedbacket består kun i, om det svar, man giver på det matematiske problem, man har programmeret sig frem til, er korrekt eller ikke korrekt. Der er ikke så meget feedback i den heller ikke. Til gengæld så det med værktøjer, det må man så bruge, hvad programmeringsværktøj man vil på den måde. Så det foregår på den måde, at der er, man logger ind her, hvis jeg nu er logget ind, og så er der så nogle opgaver, der er meget nemme til at starte med, og sådan en lille opgave her, matematisk opgave, men der er ikke andet end det, og så logger man ind, og så tager man svaret ind, og så håber man, at man får rigtigt eller forkert på det. Så der opfylder ikke så mange af de krav, jeg har stillet, men hvis det presser præcis med en til interesse, så er det ganske morsomt, og hvis man kommer forbi de første 100 opgaver, så bliver de rigtig svære, og hvis man kommer forbi de første 200 opgaver, så bliver de meget, meget, meget svære. Og de sidste, jeg har ingen idé om, hvordan nogen som helst mennesker kan løse de sidste opgaver. Vi kan også se her, altså, den første var løst af 700.000, og nu er de løst af 100-200-300 mennesker, de opgaver her. Den her, den må være nem, siden der hele 700 ud af de her flere 100.000 har prøvet at løse det, der kan løse dem. Så de er rigtig svære, de sidste. Men den er gammel, og det var jeg legede med den i starten for mange år siden. Så en, der opfylder lidt flere af de krav, jeg har stillet, det er den her. Og den kunne faktisk være sjov, hvis jeg lige kunne logge ind i den også. Den her, den har
tusindvis af opgaver. Opgavetyperne er mere hensyn til sådan noget datalogi, graf, algoritmer eller kryptering, eller hvad det nu er. Og de er meget lavt til det, der hedder competitive programming, hvor hold mødes, og så konkurrerer de forskellige lande om det her. Men altså, alle opgaverne ligger her. Det foregår lidt anderledes her. Hvis nu er jeg logget ind her, og jeg selvfølgelig har virkelig lyst til at logge ind nu, så jeg skal altså lige have fat i mit password, og der er ikke noget ved det her. Det er jo altid godt at have en password keeper, så man kan have kompliceret password, man ikke selv aner, hvad er. Ja, der er mange forskellige, og Bitwarden, skal jeg koncentrere mig lidt meget her. Det er en af dem, der er. Den er open source, så man kan kunne hoste selv derhjemme og så videre. Og så har man selvfølgelig også 2-faktor på, for at gøre det mere kompliceret. Hva? Nå ja, men der er også det her på. Så. Og så kommer det forhåbentlig her, når vi skriver UVA, så kommer den der. Og så kan vi sige copy passwordet. Jo, og så kan du jo ikke få noget ud af det andet med brugernavn, fordi... Så jeg ved faktisk heller ikke selv, hvad min password er, altså. Det ved jeg ikke, og jeg har ikke brug for at vide. Men den måde, det så fungerer på, og nej, selvfølgelig aldrig nogensinde, det er, at det, der hedder Quick Submit her, jamen der vil jeg så indtaste den opgave, jeg har downloadet nummeret på den, og den kan man så vælge mellem C og Java og Pascal og Python 3 kode, og så skal man uploade det her, eller vælge en fil, og vente et stykke tid, og så får man lidt mere feedback. Så jeg snakkede om det der med feedback var vigtigt. Hvis jeg går herind, så kan vi prøve at se de feedback, jeg har fået. Wrong answer, compilation error, wrong answer, accepted. Den her nede, der havde jeg faktisk skrevet det i Java, og så tog det 3 sekunder, og det skulle køre under 3 sekunder, skrev jeg om i C++, og så blev det accepted. De har lidt strengere krav, jeg synes, det er lidt irriterende nogle gange. Vi kan også se en hernede, den blev time limit exceeded 20 sekunder, så optimerede jeg koden, så fik jeg 19 sekunder. Så det er også en del af de opgaver, det er at optimere det. Så der er lidt mere feedback her, men det, der mangler her, er lidt det med, at man kan vælge værktøj. Det er jo ikke, fordi der er et stort udvalg her. Og jeg er faktisk ud fra, at jeg har skrevet noget, hvor jeg havde brugt noget, der brugt lidt nyere end C-standarden fra 2011, C11, som jeg havde glemt, altså kunne man heller ikke det. Men den fungerer, og der sker ikke så meget nyt på den og sådan noget. Jeg tror, jeg hopper over til Coding Game, for Al Zimmermann, den er også sådan lidt speciel og lidt mærkelig. Men Coding Game er virkelig fantastisk, og det er det, som jeg har brugt en del tid på her på det sidste. Se om jeg kan logge ind her. Der har jeg nok koblet sammen med Google-konto, der. Må jeg nok indrømme, at det kan jeg faktisk, der ved jeg faktisk, hvad min password er. Jamen, det skal jeg ikke gøre noget ved. Og det er ikke engang særlig langt. Men til gengæld så har vi dog 2-faktor på, det er det mindste. Så. Sådan. Det er noget andet type opgaver. Se, nu er der en her med nogle zombier, det kan vi godt lide. Når jeg siger, at jeg gerne vil løse den, jamen så et af dem med værktøjen her, der har vi så et kæmpe udvalg af sprog hernede af. Man får også en masse testcases, og jeg kan se, hvad inputtet er til testcasene, og hvad til dem her, jo, og jeg kan sidde og debug på det. Hvis vi nu prøver at spille en af dem her, hvor jeg skal kæmpe mod 2 zombier, og går herover og kigger, hvad der så sker, så kan man, så lykkes det lige om lidt. Det ene menneske døde dog, men jeg fik dog reddet det andet menneske. Så der er også sådan lidt visuelt, det er også lidt sjovt i det. Noget andet der er, så det, der er sådan en masse praktiske opgaver hernede, det er, at man kan konkurrere mod andres folks kode. Og så begynder jeg at synes, det bliver rigtig sjovt, og man kan gøre det nemt eller godt. Jeg har med sådan en konkurrence her, også programmering i hvad man har lyst til, en Pac-Man-lignende ting. Så det er også meget sjovt, kan vi finde den et eller andet sted her. Der,
hvor man skulle bestemme, hvor de her Pac-Man skulle bevæge sig, og så skulle de spise flest dimser i forhold til... Nå, det er lidt svært at se her. Jeg tror faktisk, man kan practice efterfølgende, når konkurrencen er over. Så skal man spise flest dimser i forhold til den anden, eller spise den andens, og sådan noget. Rende rundt. Der er to spillers Pac-Man, der render rundt i hinanden her. Og så ser man det grafisk, og så kan man sidde og se alle spillene, der er blevet spillet, så man får god feedback over, hvordan ens algoritme kæmper mod de andre algoritmer og sådan noget. Det er ganske morsomt. Hvis man går helt amok, så kan man trykke her. Prøv lige at trykke her. Nu hopper jeg ud lige om lidt igen. Der her, med få minutters mellemrum, så starter der en konkurrence, hvor man stresser helt vildt. Man er op til 8 personer, hvor man skal enten hurtigst muligt løse et simpelt problem, eller med den korteste kode, eller man skal finde ud af, hvordan algoritmen er for at gå fra input til output, og så konkurrerer man med de andre her, så får man så at vide, når de er færdige. Så. Hvis man bruger mere par minutter på det, så har man tabt. Og der kan man altid som regel se de andre folks kode også, hvordan de har løst problemet efterfølgende, og så tænker hvordan man kunne have løst det selv. Men den er altså rigtig god, synes jeg, fordi den har, en masse puzzle fra easy til medium til hard. Det med økonomien bag det site, det må koste noget at køre sådan et, det fungerer på den måde, at det er gratis for mig, og jeg behøves ikke give andet væk end min e-mailadresse omkring mig selv, som jo ikke behøves at være ægte. Det, de tjener penge på, det er, at firmaer, der gerne vil have nogle dygtige medarbejdere i et eller andet område, kan betale adgang til at få lister over dem, der har klaret sig godt i nogle konkurrencer, hvis dem, der har klaret sig godt i konkurrencerne, har lyst til det, og hvis man har sagt ja til det. Og nogle af de her sponsored puzzles, der er hard eller very hard, der er nogle firmaer bagved, som så beder, om de må få lov til at få at vide, om der er vundet, og så kan folk sige ja til det, og så videre, så kan man så få et arbejde her. Nintendo kryptografi, hvad de så skal bruge til. Sådan er det. Så kan man måske få et arbejde hos dem bagefter samtidig med, så det er sådan, det fungerer. Men altså, lad os lige gå tilbage til at kigge på den liste. Altså, det var jo... det er de her 5 punkter, man skal tænke over, og det var så mit forslag til at løse, det med. For it.